hovedbestyrelsesformandskab. Nej. Også det. Mig alene. Vi gør det lidt for langt. Ja, det gjorde jeg. Godt lige at høre mig selv tale. Sin computer, og så med sin holdning, og så sender man det ind. Så det er vildt. Det er lidt uprofessionelt med fluer, men der er hovedbestyrelsesformandskab. Nej. Det fedeste. Hvad er det fedeste? Og kan du godt tage igen, fordi jeg tænkte lidt for lidt. ja. Hvor fandt du din kæreste? Der er også gode andre relationer end venskab. Christer, jeg er hovedbestyrelsesformandskab. Yes. Så Okay, prøv at stoppe det her. Så starter vi. om igen. Bum, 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 bum. We have lots of takes. Men har mulighed for at komme. Hej, Henrik. Hvorfor skulle jeg komme til et hovedbestyrelsesmøde? Fordi jeg er. Det er et godt svar. Men ja, spændende. Jeg er jo den der type, der sådan også er meget fuld af liv og fest. Kan feste? Det gør jeg tydeligvis. Hvor fandt du din kæreste henne? Det er lige det her. På hovedbestyrelsen. Alt starter på hovedbestyrelsesmødet. Hyggeligt fjol. Vil du gerne nus om RU's medlemmer til arrangementer? Yes. Hvorfor skulle jeg komme til et hovedbestyrelsesmøde? Der er nemlig mange andre arrangementer i RU også. Ja. Jeg kan ikke huske, hvad jeg skulle sige. Det var meget, jeg skulle sige. Ja. Lad os... Sexet med at lave måske ikke noget i kommunikation med lokalforeninger. Vil du sørge for, at vi vinder næste valg? Ja. Optager? Ja, nok så. Der er guld her.